Ja, men så starter jeg. Og altså, jeg har lavet et oplæg, eller planlagt et oplæg, som hedder Visuelle metoder, et kig på oplevelser af STEM, af STEM-uddannelse. Og min slides siger jeg på engelsk, fordi jeg troede egentlig, vi havde planlagt, at vi ville gøre det på engelsk, men nu tænker jeg, at jeg holder oplægget på dansk også, ikke? Altså, og så Per Olof, så må du på samme vis, som vi skulle sige til, så må du sige til, hvis jeg lige skal forklare et ord. Jeg ved ikke, om jeg kender ordene på svensk, men ellers må vi gøre det på engelsk. Men altså visuelle metoder som en måde at prøve at kigge på STEM. Og grund til, at jeg tog fat i det her med de visuelle metoder, det er, fordi det jo er en æstetisk metode, altså. Og det hænger rigtig godt sammen, synes jeg, med det fokus, du har i dit oplæg, Per Olof. Og samtidig så synes jeg også, at det visuelle kan være et konkretiserende greb. Altså ligesom vi talte om før pausen, at når man snakker om æstetik, så er der rigtig mange forskellige altså veje, man kan gå ind i det æstetiske. Og der er det visuelle en metode eller en vej, man kan gå ind i det, og det har jeg så valgt at sætte fokus på i det her oplæg. Jeg tænker, at visuelle metoder, de giver en mulighed for at prøve at indfange righoldige eller mange facetterede dimensioner af den menneskelige oplevelse. Når jeg siger oplevelse, så tænker jeg oplevelse som værende altså kognition og sansning og emotion. Og så tænker jeg også, at oplevelse altid har en socialitet og en materialitet med. Men så det er sådan ligesom en måde at prøve at tænke i oplevelse som noget, der består af nogle forskellige dimensioner, hvor vi både har et individ, men vi har også en større verden omkring. Og der fremhæver jeg så altså her det visuelle som værende noget, som både det kan selvfølgelig kan sige noget om det kognitive også, men man kan altså også få fat i noget, som handler om emotion og sansning ved at arbejde med visualitet. Og det, som jeg gerne vil gøre i det her oplæg, som jeg skal holde, det er, at jeg vil gerne prøve at tage fat i nogle konkrete eksempler, altså nogle eksempler på måder, vi arbejder med visuelle metoder omkring det altså forskningscenter, som jeg og mine kolleger har, altså FNUC. Og jeg trækker både på mit eget arbejde, jeg trækker på studerendes arbejde, og jeg trækker også på andre kollegers arbejde. Og kommer altså med de her eksempler på, hvordan det at arbejde med visualitet kan bidrage ind i forskningsprocesser og ind i undervisningsprocesser. Der er nogle forskellige visualiteter eller forskellige metoder, som jeg sætter fokus på, og der vil jeg gerne både vise eksempel på elevtegninger. Jeg vil gerne fortælle lidt om noget, der hedder fotoelicitering som metode. Jeg vil gerne vise et eksempel på et visuelt essay. Og så vil jeg gerne vise et eksempel på posters, altså det at arbejde med at lave posters som en måde, vi arbejder med didaktik og forskning. Og det alle eksemplerne kommer fra enten science eller matematik, så det er inden for det område, at de er trukket. Og det første eksempel, som jeg gerne vil prøve at dele, det er Claus Avning, som har lavet PhD på SDU, og som er lektor på Professionshøjskolen UC Syd. Han har arbejdet med at bruge elevtegning i et designbaseret forskningsprojekt, som sætter fokus på matematisk modellering som tværfaglig praksis i grundskolen, altså det vil sige 7., 8., 9., tror jeg det er. Og i det her PhD-projekt, som han har lavet, som han blev færdig med i 2021, der har han arbejdet sammen, altså arbejdet i 17 klasser med at lave empiri, og han har samarbejdet med 8 lærere og 15 elever på læreruddannelsen og eksperimenteret med det her med, hvordan kan man bruge tegninger i undervisning, og hvordan kan man bruge det, at eleverne selv laver tegninger til at forstå,
deres forståelse, kan man sige. Og det giver sådan nogle meget konkrete bud. Jeg har nogle af hans tegninger med her, som vi lige kan prøve at skifte videre til. Altså det her, det er et eksempel på nogle elevtegninger, som så er blevet lavet i forbindelse med undervisning, og som så også bliver gjort til genstand for Claus' fortolkninger som didaktisk objekt, kan man sige. Og det, som det her det viser, det er sådan noget med, hvad hedder det? Det hedder nu kan jeg slet ikke huske det på dansk. Altså, når der er for meget spild, for meget... Overløb, ikke? Overløb, det er lige præcis det, det er, ja. Og hvordan de eleverne de tegner, hvordan de forstår det og bruger det egentlig som afsæt for at udvikle både deres forståelse af overløb og også hvordan man matematisk kan gå til det at beregne, hvordan vandkapacitet den løber på en parcelhusgrund for eksempel. Og en af de erfaringer, som han har gjort sig i løbet af projektet, det er, at der kan være modstand blandt eleverne i forhold til at tegne, men at hvis læreren begynder at tegne og hjælper på vej på den måde, så kommer eleverne også i gang. Og så en anden ting, som han har observeret, det er, at det ikke er, altså at det ikke altid er sådan, at det matematiske kommer med, men at man kan arbejde med at få det matematiske med. Og at det er i den sammenhæng er en god idé, at eleverne kan kigge på hinandens tegninger. Altså det her med faktisk at prøve at gøre klasserummet også tænkende på den måde. Og det her det er så altså nogle af de eksempler på, at de her specifikke tegninger viser, hvad eleverne forstår. Ja, så det er et eksempel, kan man sige, på det her med faktisk at arbejde med, at elevtegninger bliver en del af et forskningsprojekt, og bliver også en del af en eksplicit altså didaktisk undersøgelse i det her designbaserede forskningsprojekt. Og Claus, hans afhandling er super spændende, og hvis det er, at I gerne vil læse den, så ligger den, jeg mener, den ligger tilgængelig på nettet, og han har også skrevet om det her i andre sammenhænge, så vi kan dele referencerne senere. Men jeg passer videre til det næste eksempel, det er fotoelicitation, som en måde at undersøge oplevelsen af universitetsmatematik. Og det er et bachelorprojekt, som er skrevet af en, som hedder Liv Aamand Andersen, som er studerende på, altså hos os på SDU, og som også er studentermedhjælper hos os. Og det er et projekt, som Maiken, som sidder lige der, og jeg har vejledt sammen, og vi er også i gang med at skrive en forskningspublikation med afsæt i det her studenterprojekt. Og projektet handlede om, eller sat fokus på transition, altså overgangen fra ungdomsuddannelse og så til universitetet, og prøvede at gå ind og undersøge, hvordan de matematikstuderende forstår matematik, altså hvordan opfatter de, hvordan oplever de matematik. Og der blev lavet, altså Liv Aamand Andersen, som er hende, der lavede projektet, hun lavede fokusgruppe interview. Men så brugte hun også det at gå ind og snakke med de studerende om deres opfattelse eller oplevelse af matematik med afsæt i forskellige typer af visuelle metoder, altså forskellige typer af visualitet. Og noget af det, som studiet sådan helt overordnet viste, det var, at de studerende, de matematikstuderendes opfattelse af deres egen self-efficacy i forhold til matematik blev lavere, altså de mistede i virkeligheden selvtillid i forhold til, hvor gode de var til at lave matematik, men at deres forestillinger og deres forståelse af matematik også udviklede sig, altså de fik en anden og mere nuanceret forståelse af, hvad matematik er som fag. Og de her to billeder, som I kan se her på, det er nogle billeder, som kommer fra et sæt, som hedder Visual Explorer. Altså det er sådan nogle fortrykte
billeder i sådan A4 størrelse, man kan også få dem i mindre størrelse. Der er en masse billeder, som man så lægger ud på, på en flade, et bord for eksempel. Og så kan man i det her tilfælde, der har Liv så bedt de matematikstuderende, som var med i hendes fokusgruppe, dem har hun bedt om, at de vælger et kort, som siger noget om gymnasiematematik og universitetsmatematik. Prøv at gætte, hvilket billede, der repræsenterer universitetsmatematik, og hvilket, der repræsenterer gymnasiematematik. Okay, I kan måske godt gætte, det står der også, ikke? Som billedtekst. Men altså det billede, hvor der er et barn, der bliver omfavnet, sidder med en bog, det repræsenterer altså gymnasiematematikken, og det er, hvor at der er en person, der er på vej med en mountainbike op over en bjergtop, det repræsenterer universitetsmatematikken. Og det, som den studerende, som blev interviewet, som fortalte om det her, det er, at i gymnasiet, som man sammen og vedkommende sammenligner dennes oplevelse af det, der var det at være i gymnasiet, der var det mere noget med, at man blev holdt i hånden i forhold til matematikundervisningen, og at på universitetet, der er det en meget stejlere, der har været en stejlere læringskurve, end vedkommende har oplevet i gymnasiet, og man er mere ansvarlig selv for, hvordan man kommer op over denne her skråning. Og det, som er metoden, altså som jeg sagde før, det som metoden går ud på, det er altså, at kortene, de bliver brugt som en indgang til at tale om, hvordan man opfatter eller oplever den matematik, som man har haft i henholdsvis gymnasiet og på universitetet. Og så tager vi et til eksempel fra det samme med fotoelicitering. Der er det en anden studerende, og der er det øverste billede med tomaterne i hånden, det viser en studerendes opfattelse af matematik i gymnasiet, hvor det bliver sammenlignet med sådan hverdagsmatematik, altså det, at man kan gå ind og arbejde med at kvantificere i hverdagssammenhæng. Det bliver taget som en repræsentation af, hvordan man kan arbejde med, eller hvordan matematik opfattes i gymnasiet. Og det billede nedenunder, hvor man kan se det her satellitfoto af en orkan, det viser, det bliver brugt til at sige noget om matematik på universitetet. Og blandt andet, at matematik på universitetet, i hvert fald i nogle sammenhæng, handler om at arbejde sammen med andre videnskaber og at kunne modellere, hvordan forskellige typer af fænomener opfører sig. I det her tilfælde er det jo så en orkan. Og så har jeg der på højre side, har vi også nogle studenter tegninger faktisk. Altså de studerende, de blev opfordret til at tegne noget eller vise noget med tegninger om deres opfattelse af matematik. Og det var ikke sådan meget detaljerede tegninger, men har det med her for at sige, at det var altså også, det var ikke kun det her med, at de valgte nogle andres billeder, men de blev også selv bedt om at lave nogle tegninger om, hvordan de forstod matematikken. Så det her, det var altså det andet eksempel, altså fotoelicitering som en visuel metode, som man kan bruge, når man skal arbejde med, hvordan elever eller studerende oplever deres fag. Og den tredje metode, som jeg har med, det er en fremstillingsform, kan man sige. Det er et visuelt essay, og et visuelt essay, det er, at man kombinerer tekst og billede i en akademisk sammenhæng. Det kan også være i en skole- eller uddannelsessammenhæng, men det her med, at man ikke kun arbejder tekstbaseret, men man arbejder med både tekst og billede, og hvor at det billedmæssige også spiller en central rolle. Altså det skal ikke bare være sådan foto til at illustrere, man skal gerne, det billedmæssige skal ligesom have sådan det skal give noget særligt, noget som teksten ikke kan gøre alene. Og der har, som Jette var så sød at nævne før pausen, der har Katrine Bergqvist og jeg en kommentar i det seneste nummer af det videnskabelige tidsskrift, som hedder Mona, som er et dansk tidsskrift, der sætter fokus på naturvidenskab og
matematikdidaktik eller naturfag og matematikdidaktik. Og der har vi en kommentar i, hvor at vi inkluderer et kort visuelt essay. Og der har jeg de her tre billeder med for at prøve at vise, hvordan billeder, de kan indfange en flertydighed. Altså de her tre billeder for eksempel, det er et billede af en kvinde, der sidder og arbejder på en computer, og den ene af hendes arme er en protese. Den er lavet af plastik blandt andet. Og så er der et billede med plastikgranulater lige ved siden af, og ovenover det er der et billede af minedrift. Altså som I ved, så er der mange af de mineraler, man skal bruge i computer, de bliver jo gravet op altså af jorden. Så de her tre billeder, de illustrerer samlet den her trouble, som altså besværet, som Donna Haraway hun skriver om, at når vi skal snakke om natur, kultur, fænomener, natur, kultur, sammenhængen, så er det meget ofte både kompliceret, altså komplekst, og også flertydigt, altså fordi der er interesseafvejninger, man bliver nødt til at gøre, som har noget at gøre med vores liv og vores forhold til os selv, men også vores forhold til vores miljø. Så det her, det er altså et eksempel på det her med, at tre billeder sammenstillet kan være med til at prøve at fremstille en problemstilling. Og det næste eksempel, som også er fra det her visuelle essay, det viser nogle andre billeder, som handler om natur, kulturblandinger også. Og det, som jeg har skrevet som overskrift på den her slide, altså at det at bruge æstetik til at gøre making special, altså at gøre noget specielt, det er sådan en måde, som jeg synes, det giver mening at tænke om æstetik i undervisningssammenhæng. Altså at hvis man skal bruge æstetik som ikke nødvendigvis kun som analyse, begreb, men også som praksisbegreb, altså noget, hvor man gerne vil gå ind og arbejde med sin naturfag eller matematik, didaktik med inspiration fra æstetik, så er det en god idé at gøre det med udgangspunkt i, hvad man gør i forvejen, altså hvad er det, vi plejer at gøre, og så gå ind og arbejde med, at man kan lave brud på en eller anden vis i forhold til det, altså eksperimentere med at gøre noget andet, eller gøre noget specielt. Og der kan man sige, at selve det her visuelle essay, som Katrine og jeg har i denne her, i tidsskriftet Mona, er jo også et brud med formen af den videnskabelige artikel. Så det viser allerede det, som vi prøver at formidle også med billederne. Altså at billederne i sig selv er et brud med formen af teksten. Så det er sådan et greb i forhold til det her med det æstetiske. Og så det sidste eksempel, som jeg vil nævne, det er poster. Prototyping, altså det at arbejde med at lave visuelle posters på et seminar for eksempel. Og det er noget, vi gør jævnligt på vores forskningscenter. Altså det her med at simpelthen at prøve at lave plakater. Og det sidste seminar, vi havde, vi har sådan i hvert semester, så når de studerende, de skal arbejde med deres enten bachelorprojekter, deres individuelle studieprojekter eller deres kandidatprojekter, så har vi en poster session, hvor de, som er en anledning til at præsentere ens eget arbejde, og hvor man så også kan gå i dialog med hinanden om det, man skriver projekt om. Og der deltager vi som forskere også i det, og de to plakater, som jeg har med her, de kommer fra vores sidste poster session, hvor den ene plakat, det er Dorte, som sidder der. Tak Dorte for din fine plakat. Og den anden plakat er en, som er udarbejdet af en bachelorstuderende, som har fået vejledning af en af mine kolleger, Chunfang Su.
Og det, som vi kan se her på posterne, det er jo, at de er hurtigt lavet. Altså det er sådan nogle prototypes, ikke? Altså det er ikke noget, hvor man har siddet og planlagt i meget lang tid, hvordan den skal se ud. Det er noget med, at man faktisk bare prøver sig frem og prøver at lave noget med de materialer, som vi har. Så på Dorthes plakat kan vi for eksempel se, at i forhold til matematikdidaktik, at der er ligesom STEM på den ene side som en tværfaglig tilgang, og så er der modellering på den anden side som en tilgang også til det samme. Og så er der noget, der går på tværs imellem dem, og der står, jeg kan ikke helt se, hvad der står der, jeg tror, der står task, teknik, technology, theory. Det kan Dorte helt sikkert fortælle noget om, hvad der ligger i det, men så er der så også lavet ved hjælp af plastikskeer og træskeer en katapult. Og på den katapult, der blev der skudt pebernødder afsted, kan jeg fortælle i forbindelse med det her møde. Men jeg ved, at det her på den her poster, den udvikledes undervejs, men den blev også brugt på en præsentation senere, da Dorte skulle fortælle om noget med, hvordan stem og modellering kan være to forskellige vinkler ind i matematik, altså tværfaglig matematikdidaktik. Og Dorte kan jo fortælle lidt om det bagefter. Men jeg synes, det er et godt eksempel på det her med, at det er meget analogt i virkeligheden, ikke? Altså det er noget pap, vi har, det er nogle skeer, vi har, det er nogle klistermærker osv. Men det her med, at selve tankeprocessen bliver åbnet op, det er noget af det, som det at lave sådan en poster muliggør. Og det samme kan man sige om den studerendes projekt, som er mindre sådan materiel, men som alligevel også har nogle tegneelementer, og det her med, at man faktisk bruger en visuel proces her til at blive klogere på, hvordan man selv tænker omkring tingene, men også til så at gå i dialog med andre om. Og så bare opsamlende, så prøvede jeg at lave et display, altså endnu en visuel fremstillingsform. De PhD-studerende, som lige har holdt seminar i mandags, de vil vide, at det her med displays, det er en rigtig god måde at fremstille forskningsarbejde på, ikke? Altså fordi det prøver at opsummere noget. Så det her, det er så også et forsøg på at opsummere de visuelle metoder, hvor at det jeg har sat ind i det her schema, har jeg sat forskerposition, og så har jeg sat en informant eller deltager position i den øverste række, og så har jeg sat ude i første kolonne, har jeg sat, arbejder man med eksisterende visuelt materiale, eller laver man noget nyt? Og så har jeg så sat nogle af de her fire metoder ind i skemaet, og hvor man kan sige, at det visuelle essay, altså det, som der var i Mona med laptoppen og protesearmen og plastikgranulaterne, det er et eksempel på, at vi som forskere arbejder med eksisterende visuelt materiale. Altså de billeder, der blev brugt der, det er professionelle fotos, som vi sammenstiller og arbejder med ind i en tekst. Det andet eksempel, Dorthes poster, det er en forsker, der arbejder med noget, men hun producerer noget nyt. Altså, så det er ikke samme kategori af visuel metode, vil jeg sige. Og den med en for den hold, kom lige til at klikke forbi. Hvad hedder det? Livs bachelorprojekt og egentlig også Claus Avnings PhD-afhandling. Der er det et eksempel på, at det er informanterne eller deltagerne i forskningsprocessen, som arbejder i nogle tilfælde i hvert fald med eksisterende materialer, altså Visual Explorer, når Liv hun beder de matematikstuderende om at sige, hvad de synes om oplevelsen af matematik i gymnasiet eller universitetet, og de så vælger de her kort, jamen der er det jo nogle eksisterende materialer. Men når hun beder dem om at tegne, eller når Claus Avning beder eleverne om at en implosion af en imploderende tank, jamen så er det jo nye elevproduktioner, og dem kan man så gøre til genstand for analyse som forsker. Jeg ved ikke, om den kan bruges, den her, eller om den holder. Der er helt sikkert nogle svagheder ved den, men jeg tænkte bare, det var en måde at prøve at arbejde med det her med, at prøve at kategorisere en lille smule, hvad det er for nogle processer, der er forbundet med at arbejde med visuelle metoder. Og så som det sidste, så vil jeg sige, at den måde, som vi arbejder med
visuelle metoder, eller de eksempler, jeg er kommet med her, men der er det, altså der vil jeg placere de visuelle metoder inden for et kvalitativt forskningsparadigme. Og jeg vil sige, at de kan bruges sammen med andre kvalitative metoder, bruges sammen med interview, fokusinterviews, eller fokusgruppeinterviews, observationer. Altså sådan det, som man vil kalde traditionelle kvalitative eller etnografiske metoder. Men de kan også bruges i forskningsprocesser, som er mere designorienteret eller kunstnerisk inspireret, æstetisk inspireret, hvor selve det at producere er en integreret del af videnspraksisen. Det var det, jeg havde. Og jeg har nogle referencer på også. Og vi kan dele vores slides, altså vi lægger dem både op på vores webside, men vi kan også sende direkte til folk, hvis der er noget. Men nu tror jeg, at jeg stopper med at dele, og så skifter jeg kasket. Tak. Super. Og så er det jo tanken i virkeligheden, at vi så snakker lidt sammen nu. Så. Undskyld, jeg forsvandt lige et øjeblik. Breakout rooms, er det der, vi er nu? Nej, ikke breakout rooms. Jeg tror bare, vi Okay, tager godt. det Det er i orden. faktisk. Jeg var lige Ja. ude et øjeblik. Sådan. Ja. Det er helt i orden. Ja. Men hvad siger du, Per Olof? Hov, vi kan ikke høre dig. Der er ikke noget lyd på. Så er der nogle andre, der kan tage ordet imens. Nej. Ja, Ja, nu kan vi høre dig. Ja. jeg har inte funderat på det särskilt som forskning i kvalitativ forskning eller metoder i kvalitativ forskning. Men jag tycker jag tittade på dina de här pupil drawings eller student drawings. Vi har jobbat mycket med det. Vi har jobbat mycket med, som du säkert är bekant med, transduction. Begreppet, så hur man från en modalitet can go to another modality. So, och vi har i det senaste projektet har vi arbetat väldigt mycket med hur visuella representationer kan hjälpa elever som inte talar svenska att börja tala svenska. Genom, och jag tror att det liknar det du gjorde med högstadiet, att det är sån fantastiskt stöd att göra en ritning och att använda text och sen att man får presentera det. Då har man tillsammans förberett någonting som man kan uttrycka så småningom. Och, så det tycker jag var spännande att se på högstadiet, för vi har jobbat med ganska små barn. Också var detaljerat. Jeg tænker, altså det der dukker op hos mig som begreb, som også er et helt centralt begreb i det, altså den måde jeg tænker på og arbejder på, det er ja, to begreber faktisk, altså translation, ikke? Altså det her med at oversætte fra et format eller et medie, en modalitet til en anden. Og det hænger sammen med det andet centrale begreb omkring mediering, altså mediering som værende noget, som er en altså helt afgørende del af både altså af forståelse og også af undervisningssituation. Og jeg er meget enig i det, du påpeger, ikke? Altså at det her med at faktisk at oversætte fra en form til en anden, der ligger der et erkendelses- eller læringspotentiale i det. Ja, og jeg tror, at det har en æstetisk dimension også. Helt bestemt. Det i den meningen at det gör verksamheten, de har, det gör syftena tydligare och det gör det tydligare för dem vad det gör det roligare, intressantare eller vad det nu är liksom. Men det gör det
begripligare för dem om de har någonting att samsas runt som en bild. Särskilt bilder har en väldig kraft i att samsas runt och diskutera, och det gör att det utvecklas estetiska dimensioner också. Altså, jeg tænker jo, at æstetik er sanselig erkendelse, ikke? Altså, det er jo præcis det, som man ser, når man skifter, altså blandt andet med visualitet og rumlighed og kropslighed, ikke? Altså, og det er at arbejde også for eksempel med krop og hvordan man kan gå ind og vise eller fremvise kropslige forståelser. Det er også beslægtet. Det vil også kunne være med i den her translation eller altså oversættelseskæde, som man kan arbejde med didaktisk og forskningsmæssigt. Ja, men er der nogle andre af jer, der måske kunne vil respondere? Gitte? Jeg vil gerne, fordi det, som jeg oplever, at i hvert fald den visuelle metode, som jeg har brugt mest, både i undervisning og i forskning og i facilitering, det er sådan set, at det, som vi ofte mangler, den dimension, vi mangler i læring, og lige vi ved at lære noget, det er faktisk at gøre det før, eller det endnu ikke sproglige, sprogligt. Og det, der tænker jeg, der er et kæmpe potentiale i de visuelle, eller i hvert fald nu her med eksemplet, de æstetiske metoder gennem den visuelle metode, der har jeg erfaring for, at der er utrolig stort potentiale i at få sprogliggjort det, som stadigvæk egentlig bare er fornemmelser. Og særligt når man er flere mennesker i et rum, som egentlig ikke har helt begreb om, hvad er det, vi laver, og hvad er det for noget, hvordan kan vi forstå det? Og nogle gange ved at få et billede, at knytte sin forståelse an på, så er det en krog, der gør, at hov, så kom sproget, så kom min, der var noget, jeg kunne knytte mig til, som gør, at jeg begynder at få en forståelse. Og derfor synes jeg, at de visuelle metoder, i hvert fald både i undervisning og facilitering og i forskning, er rigtig, rigtig effektive, hvis man kan sige det som sådan, til at få skabt en fælles eller en enkel forståelse. Ja, ja. Tak, Gitte. Og Jette? Ja, jeg blev lige lidt inspireret, det Gitte sagde det også med, altså at det vi bare lige har tænkt, måske, altså prøve at få det ud på en måde, og det jeg ser, jeg har en studerende nu, der lige skriver bachelor om netop æstetik eller æstetisk læreprocesser i geografi. Men hans budskab, eller hans opgang, eller udgangspunkt, det er, sådan som verden ser ud lige nu, så er der altså virkelig mange, mange ting, der kan gøre os bange og forskrækket, altså med alle de ting, der er i sådan en fag som geografi. Og der for ham at se, er det så meget, meget vigtigt, det der med netop at kan tænke det anderledes, og kan bruge også det at få sat det, man bare har sådan i baghovedet, man tænker, hvad vil man gerne? Og der er vi jo tilbage ved det med smag. Hvad er så det rigtige? Hvad er det, der er den måde, vi skal gå frem? Hvordan kan vi sikre os en anden verden end den, der kan komme til at se ud med Trump og Putin og jeg ved ikke hvad? Så den måde, der lige at tænke det på, altså at se det som fremtidsscenarium, og der tænker jeg egentlig også, at æstetikken er meget væsentlig, som også er noget af det, du har skrevet om, Connie, det med at se det, bruge det til fremadrettet, til at se nogle andre billeder af verden, som jo også kan bruges i hele bæredygtighedsperspektivet, ikke? Jo, og det er jo, altså det kan jo både bruges til netop at få, altså at få tappet ind måske i virkeligheden på det emotionelle, ikke? Altså på den følelsesmæssige situation og hvordan man har det med det. Og det kan også bruges, vil jeg sige, altså sådan kognitivt i forhold til at systematisere, altså måske intuitivt arbejde med at systematisere og udvikle. Altså det er nu, Dorte, nu må du rette mig, hvis jeg lægger ord ind i din proces, som ikke var der, men det var i hvert fald det, jeg så på den poster. Det var, der var ligesom, der var noget, der var omkring to tilgange, som blev mere tydelige. Og det kan man også arbejde med, altså collagebaseret for eksempel, hvor man bruger collage som en måde at forstå teorier på, eller forstå ens egen empiri på. Altså det, at man arbejder simpelthen intuitivt, visuelt, æstetisk med kategorisering, med udvikling. Men som du siger, ja, det er ja, også det emotionelle, ikke? Altså, og det er fremtidsorienterede. Og troen på, at man kan gøre noget. Ja, præcis. Og den der dobbelthed i, at man at både kan både være altså, bange, og så samtidig faktisk også handlingsorienteret, ikke? Men Tina og så Dorte.
Ja, Dorte, jeg ved ikke, om det var en kommentar til det, så hvis det var det, så kan du bare gå før mig. Okay, fint. Nej, men man kan sige, at jeg får bare lige lyst til at inddrage et eksempel fra, nu arbejder jeg ikke selv sådan med de helt samme visuelle metoder, men jeg får lyst til at inddrage et eksempel fra mit frivillige arbejde, hvor jeg arbejder med unge mennesker, ensomme unge mennesker, som har svært ved at sætte ord på ting. Og man kan sige, noget af det, som vi er meget brugt inden for, man kan sige, socialt arbejde og de her frivillige organisationer, som har med mennesker at gøre, som er sårbare og har svært ved at sætte, og har måske ikke sådan helt det der, sådan, de ved ikke helt, ligesom Gitte, du siger, det er svært at sætte ord på, hvad de faktisk, hvordan de egentlig har det. Og der bruger vi jo rigtig meget visuelle metoder, og der bruger vi rigtig meget sådan det, vi kalder samtalekort, og man kan sige, det er jo lidt en tilsvarende måde at arbejde på i forhold til at prøve at sætte en stemning an og stille spørgsmål med et blik, altså med et kort eller med et billede. Og så på den måde sætte ord på, hvad er det faktisk, hvad er det, der fylder, hvad er det, der er vigtigt, hvad er det, der er svært. Og jeg tænker da, at det er på den måde meget oplagt at så tænke det ind i undervisning, og fordi det også, der også kan være unge mennesker, som har svært ved på forskellige måder at sætte ord på, ligesom Jette, du siger, det, der er svært, svære situationer, ikke? Ja, det er godt. Tak for det, Tina. Og Dorte? Ja, jeg tror bare lige kort, en kort kommentar i forhold til det, du snakkede om, Connie, det her med, at man, når man tegner, at man faktisk udvikler sig i processen i forhold til det visuelle her. Så tænker jeg jeg vender jo altid lige tilbage til matematikdidaktikken, og jeg tror faktisk inden for matematik, der har man i hvert fald i mange år arbejdet med det her med, at fordi det ofte er så abstrakt, når vi er inden for matematikken, og man løser de her problemer, at man skal tegne et svar. Altså det har man i hvert fald gjort i grundskolen, som en del af sådan en proces. Vi kalder det faktisk at regne efter skema. Så det der med, så er der sådan nogle skemaer, man skal følge for eleverne. Og et af skemaerne er sådan set at tegne. Altså prøv lige at tegne det nu. Hvad ved du? Og så tegne det. Netop for at illustrere det her med, hvad ved du nu, og hvordan binder du det hele sammen? Og i bund og grund, så er det lidt det samme, når vi laver de der poster, som skal gå lidt hurtigt i vores processer. Så er det også det her med, hvad er det, jeg ved lige nu, hvad er det, der lige ligger foran mig? Hvad var det, der lige lå foran mig? Det lå lige foran mig, jeg skulle til at fremlægge, lave et oplæg på KP. Lad mig lige tænke mig om, hvad er det egentlig, jeg godt kunne tænke mig ud med? Og så kom den der idé med de to perspektiver. Så det er jo sådan noget med, at man i processen udvikler tanker, som så kan arbejde videre efterfølgende, som så kan ligge og summe lidt bagefter. Og det er også det, jeg tror, at man lidt gør, når eleverne arbejder med matematik, på at tegne de her løsninger. Mm. Ja, og det, altså det hænger jo sammen med tænkning og tænkningens materialitet, kan man sige, ikke? Altså at for mig er det, som vi snakker om her, det er jo gode eksempler på enten på distribueret kognition eller på extended kognition, alt efter hvad det er for nogle begreber, man har lyst til at bruge. Men i hvert fald så det her med altså proteser af forskellige art, som vi bruger til at tænke med. Altså det, at det bliver visualiseret, det bliver materialiseret, det bliver også gjort tilgængeligt, det bliver gjort tilgængeligt for en selv også, ikke? Det er også noget af det, som både Gitte og Tina kommer ind på, at det er ting, man ikke nødvendigvis ved, men fordi det bliver materialiseret, fordi det bliver eksternaliseret og gjort til et objekt, som man kan forholde sig til, så handler det tilbage på en selv, ikke? Altså, og det synes jeg er noget af det, der er det fascinerende ved, altså både ja, æstetik og visualitet, og også rummelighed. Fordi det er jo et andet aspekt af det, som vi tænker ind i det her. Dorte og jeg, vi arbejder lige nu med afsæt i Peter Liljedahl, og den her idé om thinking classrooms, altså hvor det her med det at gå ind og arbejde på vertikale flader, hvor at man kan se, hvad hinanden laver, og man kan bevæge sig på tværs og sådan noget. Det er endnu et aspekt ved det her, altså at man får en anden type af materialitet og rummelighed med ind i ens tænkeproces. Og for mig, der hænger det alt sammen. Altså det kan godt være, det er forskellige teknikker, men det trækker på det samme omkring erkendelse og forståelse og læring. Ikke? Ja. Men Jette?
Ja, nu, altså det er ikke, fordi jeg kun kan tale om geografi, men jeg kommer lige i tanke om en ting, hvor jeg tænker, her er det altså virkelig sådan, hvor man ser det meget tydeligt, det er, når man skal prøve at bede folk om at tegne et kort. For når de tegner et kort, så ser man, hvordan ser deres verden ud. Og lige sådan, hvordan har man tegnet kort gennem tiden? Altså, der er virkelig noget visuelt. Og også især, Biscayen, den er altid væk, det kan jeg lige så godt sige. Der er ingen, der har husket Biscayen af en eller anden grund. Den forsvinder hver gang, de skal tegne Europa. Så, og der er sådan nogle ting, der man bare lige se. Så det at tegne kort, det viser virkelig også, altså det er virkelig en ting, man ser. Her kan vi meget tydeligt selv se, der er noget, jeg lige skal arbejde videre med. Ja. Ja, og ja, og der synes jeg, at det der med, altså det får mig til at tænke på sådan noget med repræsentationen, ikke? Altså fordi det kort er jo repræsentation, altså på, og det er, jeg er mere komfortabel med geografien, men matematik må jeg ændre, men altså det er i hvert fald også noget med det repræsentationelle i det matematiske, og hvor at noget af det, jeg godt kunne tænke mig at fremhæve omkring de eksempler, i hvert fald nogle af dem, som jeg har med, det er jo faktisk det processuelle, altså så det, som jeg vil nærmest sige, er det mere end repræsentationelle, altså det, når vi arbejder med de der posters, så handler det om, hvad det er, vi kommer på posteren, men det handler faktisk mest af alt om det fællesskab, vi laver, mens vi laver posteren, og at den knytter an til noget, Dorte skal senere på KP og så videre. Altså, så det her med faktisk at få proceselementerne med ind i vores tænkning og synliggjort i vores altså forsknings- og undervisnings- og faciliteringsprocesser. Så faktisk det her med, at det bliver til noget, hvor man arbejder mere altså kontinuerligt, og ikke så meget det her med, når det er, når vi er færdige, at vi viser, hvad den rigtige repræsentation er. Og det er der, hvor jeg synes, altså det her med modelleringen som proces faktisk er enormt spændende, ikke? Altså for at knytte tilbage til Claus Aunings PhD-afhandling, men også til nogle andre, noget andet forskningslitteratur, som vi arbejder med om modellering. Altså hvor at der i modellerne og i modellering, der ligger der jo også altid den her bevidsthed om, at vi at vores viden forandrer sig. Altså når man kigger på, hvordan forskellige modeller de har udviklet sig, så bliver man jo nødt til at tage det med, at vores forståelse af viden, den ud, eller af verden, den udvikler sig også, ikke? Altså den er kontingent, den er indlejret i en specifik tid og et selvfølgelig specifikke steder også. Og det tænker jeg er en vigtig ting at tage med i forhold til naturfag og naturvidenskab. Altså det her med, at det kan godt være, at vi tror, at vi ved noget nu, og det gør vi, men der er også noget, vi ikke ved. Og det bliver, altså det hænger sammen med, synes jeg, noget af det, der også ligger i det her med at blive i besværet, for lige at knytte ind i den også, ikke? Altså at vi prøver jo alle sammen på en eller anden måde at finde nye veje i forhold til, hvordan vi skal være med den, det er både den videnskabelige virkelighed, men også den økologiske og andre typer af virkelighed, som vi befinder os i på nuværende tidspunkt. Ja. Per Olof, hvad tænker du om det? Er der langt fra den her æstetik, som vi taler om her, til det, som du startede med? Altså, fordi det er i hvert fald en af de observationer, jeg har, det er, at vi har mange forskellige typer af æstetik i spil på en gang, ikke? Ja. Ja. Altså der er sådan en kantiansk inspireret æstetik, som er det noget af det, du startede med at tale om. Og der, den bevæger jeg mig jo langt væk fra. Altså jeg tænker ikke Kant som inspirationskilde. For mig der er det mere sådan situationel æstetik i virkeligheden. Men jeg er interesseret i at høre, hvad du tænker om det, fordi oplevelsesbegrebet, det har vi jo i hvert fald til fælles som værende noget, som ja. Er... Ja, jeg vet att jag brukar nämna Kant, men det är mer för att det var Kant som, skulle jag säga, han bestämde vad den estetiska filosofin skulle handla om, och att den har i hög grad handlat om att förstå estetiska omdömen. Men jag kan säga att hela min forskning handlar om... Jag tror att rubriken på min bok var att det var en att den handlade om situated learning. Yeah. Så att mina studier skulle jag säga är i hög grad intresserade för den kontingenta situerade estetik som finns i en mängd olika sammanhang, snarare än den som jag upplevde att Kant gav upphov till och som 1800-talet formade, var en uppdelning mellan
kognition och estetik, att man så att säga betraktade vetande och naturvetenskap som en rent kognitiv verksamhet och att konst ägnade sig helt och hållet åt det emotionella och åt estetiken. Så att egentligen så är ju den stora inspiratören för mig är ju egentligen John Dewey som alltid pratar om sakers kontinuitet, hur de hänger samman och hur hög grad kontingent det är och att man måste studera det de facto. Och jag tycker att det är intressant det du säger om det visuella här. Jag tycker att det är en viktig del, om du säger use aesthetics making special, för att det är ju i hög grad att man måste förstå också det här visuella, i vilken grad det förhåller sig till andra representationsformer. Och vi brukar säga att det, jag menar, eftersom allting är på något sätt en handling och ett görande, så betyder det att när man gör bilder så gör man ju det i ett sammanhang där man har ett syfte och man möter någon som vill veta något och man försöker anpassa sig för att kommunicera. Och vad det betyder för vad man kan veta och också vad man finner för estetik i verksamheten. Så jag blir ledsen om man tror att jag försvarar Kant, för det är nog en missfattning. Men det är... Nej, men det är godt. Men det er godt, du siger det, og det må du undskylde, at jeg lige... Fordi du startede med at bringe ham i starten, så tænkte jeg, at vi lige refererer tilbage. Det du prater om, tycker jeg, use aesthetics making special, det skriver jeg under på 100%. Ja, ja. Men jeg tænker, i forhold til det sidste, som du siger her, at altså noget, som jeg tænker meget over, det er også mediebrug, ikke? Altså vores nuværende mediekultur, og hvordan visualitet og særligt video faktisk, ikke? Altså hvordan det spiller ind i forhold til vores opfattelse af, hvad er et vidensmedie. Og når jeg kigger på altså min teenage datter på 15 år, og hvad hun gør, altså hun læser også, men hun bruger i høj grad mest tid på at se noget, der er altså videobaseret på en eller anden måde, eller til selv at producere videoer. Og hvor jeg tænker, at bogen og vores repræsentationsformer, som vi er vant til at tænke ind i, både i forskning og i undervisning, at de i høj grad er altså under udvikling og forandring, vil jeg sige. Og jeg tænker, at video bliver mere og mere centralt. Det er altså virkelig en interessant både mulighed og udfordring, vil jeg sige, i forhold til undervisning. Ja. Vi gjorde faktisk i Uppsala for så mange år siden, en del studenter, de vil ikke dissekere. Og de fik titta på filmer i stedet, der någon annan dissekerade. Ja. Och lära sig av dem. Och vi gjorde inspelningar av det då. Men tyvärr har vi aldrig analyserat dem. Men det är ju väldigt intressant ur ett situerat perspektiv. Både estetiskt och kognitivt. Vad möjliggör dem att dissekera på riktigt? Och vi hade en sån intressant i vår lilla grupp förut. Med det äckliga också. Alltså att möta det äckliga och i vilken grad man kan göra det i de olika sammanhangen. Så att jag tycker det också är jätteintressant vad händer med. Super. Ja, nå, men tak for det, Per Olof, og jeg håber, vi fortsætter dialogen, og tak Anders, og Anders han smuttede, han skrev bare lige i chatten, at han smuttede, men tak til jer alle sammen for jeres deltagelse i vores webinar. Det har været en fornøjelse, og vi ses jo derude i vores fælles naturfags- og matematikdidaktiske forskning- og undervisningspraksis.